Jeg har været en tur i Flækgaard og købe 6 forskellige slags riddersport, og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan finde min favorit. Vi starter med at smage på den her, som er med mælkechokolade og med kål. Og den er lækker. Den var god. Jeg kan godt lide at være sådan crispy. Så har vi givet den sådan en 6 ud af 10. Denne her med kokos. Og den er god. Jeg tror, hvis den lige har været et par timer i køleskab, så havde den fået en 10 af mig. Nu får den en 8, for den er lidt varm. Så er vi nået til den med jordbæryoghurt. Jeg synes, den er vildt god, og hvis man godt kan lide jordbæryoghurt sådan til sin morgenmad og sådan noget, så kan man helt klart også godt lide den chokolade. Så jeg vil give den en, jeg tror, jeg giver den en 9 ud af 10. Så er vi nået til min klare favorit. Den får stadig en 10 ud af 10 for min tid. Så er vi nået til denne her. Generelt er jeg ikke så fan af hvid chokolade, men lad os se, om det kan noget. Okay, det er faktisk meget godt. Det fungerer meget godt, når sådan kommer noget crispy i. Så jeg giver den sådan en 5 ud af 10. Så er vi nået til den sidste. Okay, det er så lige dobbelt størrelse af de andre stykker. Der er sådan noget brownie noget inde i den. Det smager lidt bare faktisk at spise en brownie, og hvem kan ikke lide det. Den rater jeg også højt. Den får en 9 ud af en 10. Nu har jeg så smagt på alle riddersportene, og som I næsten kan høre, så er jeg ret glad for riddersport, men min klare favorit vil altså stadig være den her med pebermynte.